EU-kommissionen laver regler om f.eks. forurening, arbejde, landbrug, fødevarer, stabile priser og sikkerhed på fødevarer. De forbereder de konkrete aftaler og forslag. De kan komme med forslag, men ikke vedtage regler osv. De vælges på 5 år ad gangen og er folkevalgt i deres eget land. De forbereder forslag og sikrer, at det bliver overholdt. EU-kommissionen er drivkraften for EU's institutionelle system. De udtrykker og forsvarer EU's almene interesse. 27 kommissærer, en kommissær på hvert medlemsland. De skal repræsentere EU's interesser som helhed, og ikke bare for, hvad der er deres eget lands interesse, men sådan for hele EU. En af de 27 kommissærer er formand, og hun er blevet valgt af det europæiske råd. De 27 skal godkendes ved en afstemning i det Europaparlamentet. De interne arbejdssprog er fransk, tysk og engelsk. Stop. Hvad laver EU-kommissionen? Nogle af de vigtigste arbejdsopgaver i 1991 er at udarbejde og fremsætte 860 forslag og meddelelser til ministerrådet. At besvare 3.743 spørgsmål fra Europaparlamentet. At modtage og behandle ca. 1.500.000 breve. At afvirke ca. 10.000 møder. At oversætte 976.000 sider til 9 officielle sprog. At modtage ca. 70.000 besøgende. Og de har kun fået mere at lave siden. Det er rigtigt. EU-kommissionens kommissærmedlemmer. Der er en formand, som er Manuel Barroso. Ham der. Fra Portugal. Og fra Danmark, der har vi Connie Hedegaard, som har klima. Ja.